vores koreanske kammerater hos Kia, de har jo med Exceed begået en rigtig, rigtig fornuftig lille crossover, som er baseret på Seaten, som jo er ganske fremragende, så den dybest set bare blevet pustet lidt i vejret, og det gør den jo ikke voldsomt meget mindre fremragende som sådan. Der er lidt med køreegenskaberne og så videre, men det skal være SUV, det er det nu blevet, og den er rigtig god. En anden ting, de er gode til hos Kia, det er at lave hybriddrivlinjer. Det har vi jo frem for alt her på kanalen ros til skyerne i den nærmest episke Niro, som jeg jo personligt er helt vild med. Nu er de to ting selvfølgelig blevet ført sammen i Kia Exceed plug-in hybrid. Og har de så ødelagt det hele ved det? Nej, det har de selvfølgelig ikke. Kia Exceed som plug-in hybrid er en temmelig sådan fuldendt biloplevelse, hvis man skal have den der lille SUV, og også gerne vil være med på den grønne bølge, så har den sgu lidt det hele. Der er en fornuftig plads, den kører godt, den er frem for alt, det har jeg været inde på tidligere med Exceed'en. Den er pæn udenpå, den ligner en Seat indeni, det gør sådan set heller ikke noget, men det er en pæn bil. Og drivlinjen, som vi jo kender fra Niro, er ganske udmærket uden at være prangende. Den er ikke ligesom man nogle gange gør i hybridland, det her, hvor man siger, vi tager en elmotor, laver en masse flere hestekræfter, og så laver vi en eller anden vanvidsmotorisering ud af det. Nej, 141 heste, det er det, du har brug for. Til gengæld en rigtig, rigtig fornuftig benzinøkonomi. Og det er jo egentlig det, man godt vil have, når man kører biler i den her klasse. Så er du en af dem, og dem er I mange af, derude, der bliver plaget konen om at købe en lille SUV som den næste bil. Du vil selvfølgelig hellere have en sedan, men sådan skal det ikke være. Nu skal det være SUV. Og er du sådan en, så er Exceed sådan set et godt bud i hybridlandet. Der er bare lige tre små ting, som du skal være opmærksom på. Den ene er, at det her med, at den står lidt højere end en almindelig Seat, altså gør, at den koster omkring 20.000 kroner mere end for eksempel en Seat SV, altså stationcar'en. Dertil kommer så, at du, når den er hybrid, mister en lille smule bagagerumsplads. Ikke noget helt vildt, men det er altså nogle liter mindre. Og det skal man selvfølgelig også lige kunne vinge af på checklisten, at det er man okay med. Og sidst, men ikke mindst, så er det selvfølgelig en pisse økonomisk bil, den her, så længe du husker at lade den. Fordi det er jo altså sådan, at når du ikke, nu har jeg de sidste par dage kørt rundt med et stort set flat batteri. Det bliver aldrig helt flat, fordi motoren giver hele tiden lige lidt, sådan så du har alle dine hestekræfter. Men det hjælper dig ikke noget på rækkevidden. Og det vil sige, at man bare slæver rundt på et batteri og en elmotor, og det koster på benzinøkonomien. Så lige pludselig så benzinøkonomien altså rundt regnet en 15% ringere, end den ellers ville være. Det er sådan min bundrøvsoverslag over, hvordan jeg har kørt. Så det vil sige, du skal altså kunne lade den. Til gengæld, kan du det, jamen, så er det ligesom det efterhånden er ved at være standard i hybridland, så har du omkring 50 km på ren el. Og det er altså meget fedt, fordi langt de fleste menneskers daglige kørselsbehov er jo ikke mere end det. Så får du en flot cleverstander hjemme i garagen, jamen så kan du lade benzinen ligge og blive for gammel i tanken og klare det med el resten af din dag. Det er jo egentlig meget fedt. Så alt i alt, der kan jeg ikke andet end sidde og være ok imponeret af Exceed i plug-in versionen. Er det så en erstatning for verdens bedste bil, Kia Niro? Det synes jeg ikke, for Niroen koster altså rundt regnet det samme som den her. Og der vil jeg stadig vælge den. Men det er måske meget noget, hvor man er ude i noget smagssag. Jeg ved godt, det er ikke alle, der er enige med mig i, at Niroen er så fantastisk. Det, som alle kan være enige med mig i, det er, at Exceed plug-in hybrid er i hvert fald ikke ufantastisk overhovedet. Den er skide godt ramt til dem, der kan lide lige præcis den her slags biler.